alle sammen, Donald Duck Reviews.dk her, og i dag så kigger vi på Anders And-bladet nummer 6, den 13. februar 2014, og det her det er mit første review, det er den 66. årgang. Anders And & Company og Walt Disney. Vind miniferie på Hotel Legoland med et klodset eventyr. Ja, totalt klodset. Okay, lad os få det her af. Jeg har vendt det her, fordi på den anden side er min adresse, og jeg vil ikke modtage jeres jeg burde virkelig ikke gøre det her. Der er åbent her nu. What the fuck? Nå, så det kunne man. Ja, okay. Hashtag smart. Ha. I får aldrig min adresse. Kom nu af. Hui. Og væk med adressen. Okay, close up. Krybet bliver 4 gange så stort. Voksende kryb. Det der 12-24 timer. 48 timer. Det var Stes. Okay, far til 4. Okay, så far til 4 ting. Sein Anders Simsen Nimmermann. Tillykke til de 3 vinder, Emil, Oliver, Sarah. Hvis I har vundet den her konkurrence, lige meget. Hvis I nogensinde har fået jeres tegning i Anders And-bladet, så skriv hvilket nummer, så hvis jeg stadig har det. Og ja, ugen stribe, bud leverer pakken. Stavefejl. Det var dråben. Okay, bud leverer pakkerne. Lad os bare sige, der står pakkerne. Hurtigt, men de er frygteligt dyre. Men jeg kender en meget billigere måde. Hvad er det? Grumpel. What? Grumpel? What the fuck? Grumpel. Guld i skoven. Du godeste. Hjemlig hygge. 2 til tango. Svenskervitser. Bjørnebanden. Hundemotion. Supersmag. Smør. Slags berømte. OL special. Svenskervitser. What the man. Kan I godt lide, at de er med, I ved, at de er med onsdagen, eller skal det være dagen, de udkommer? Altså, jeg får Anders And-bladene onsdag, så. Hvordan gør man en svensker rundtosset? Man bærer ham tisse ind i hjørnet. Jeg kan ikke sige, at alle Anders And-vittigheder er sjov. Hvorfor har svenskerne altid 2 glas på deres natbord? Et med vand og et uden vand. Fordi enten er de tørstige, eller så er de ikke. Så var der svenskeren, som købte alle de... Så var der svenskeren, der købte alle de aviser, han kunne finde, da han havde hørt, at prisen ville stige. En svensker, der er kommet ind på en fin restaurant i undertrøje, bliver stoppet af tjeneren. De må ikke være herinde uden at have jakkesæt på. Det forstår jeg ikke, siger svenskeren. Der står nemlig no smoking på skiltet derovre. Haha. Hvorfor gør svenskerne... Oh shoot.
Hello. Hvorfor går svenskerne altid med pistoler, så de kan skyde genvej? Jeg læser lige bladet, og så ses vi om lidt. Velkommen tilbage, og jeg har læst bladet færdigt, og det er faktisk ret godt. Ja, det der le og grin, det var faktisk ret godt. Det var ret godt lavet. Olympisk quiz, den var også ret god. Der var nogle gode olympiske spørgsmål. Hvor er OL i år? Mener det vinter-OL eller rigtig OL? Hvornår afholdes næste vinter-OL? Hvis I ikke ved det, så må I meget gerne vide det her. I Sydkorea. Pyeongchang. Sidste år, det var Vancouver, tror jeg. Ja. OL for koldeste olympiske lege, hvem ved ikke det. Ja, Anders And Blad og Company. Nummer 6, 13. februar 2014. Et ret godt blad. Lige så jeg går ud og købe for 27 kroner. Jeg vil købe det, hvis jeg ikke allerede havde det. Aha. Men ja, Anders And Blad burde købes. Ret godt blad. Og vi ses næste gang. Hej hej.